I'm stupid, I'm staying. And if Cupid's got a gun, then he's shooting. Velkommen til Style TV. Style TV er et helt nyt program, som vi sender her på kanalen hver tirsdag aften kl. 20. Det er et program, hvor vi fokuserer på alt, hvad der er med til at skabe og inspirere os til at skabe en personlig stil. I dag er anden gang, vi sender, og i dag handler programmet også om mode. Velkommen til Style TV. Then he's shooting. I sidste uge fortalte jeg om, hvor meget større og omfattende modeugen i København er blevet. Og modeugen i København har fået vokseværk. Så meget, at vi faktisk er begyndt at se os som verdens 5. fashion capital. Næste efter London, Paris, Milano og New York. Det er ambitiøst, vil mange mene, men ikke helt umuligt. Vi har også efterhånden nogle rimelig veletablerede designer i Danmark. Der er sådan en som Bjørn Bruun, som står bag mærket Bruuns Bazaar sammen med sin bror Theis Bruun. Bruuns Bazaar er faktisk en virksomhed, som omsætter for ca. 200 millioner kroner om året, og som sælger tøj til over 40 lande i verden. Og det må man sige er rimelig stort. Bruuns Bazaar holdt deres show i år ved Statens Museum for Kunst, og jeg var derude for at sige hej og lige få et interview med Bjørn Bruun. Det er en meget sexy kollektion, det er meget med slim volumen, der er mange ting mere, der er tilladt. Det er meget relaxed elegance, det er meget at skabe en lækker feminin kollektion. Igen er det meget omkring at føle sig selv i øjeblikket, synes jeg. Føle, hvem er du, hvad passer bedst til dig. Er du til volumen? Er du til noget mere stramt? Alt er tilladt. Der er selvfølgelig meget mere volumen i moden i øjeblikket, og det arbejder vi selvfølgelig også rigtig meget med. Der er sådan lidt 80'er inspiration indover, ikke? Vi har sådan lidt sådan tidlig 80'er indover vores kollektioner med små blæserjakker, pencil skirts, små kjoler, stramme kjoler, men også løse ting og løse toppe og sådan. Og der er farver, der er masser af vores egne print, igen vores egne hånddekorerede print, som vi laver, eller håndmalede egne prints, ikke? Så jeg synes, det er meget, meget spændende, meget, meget positiv kollektion, meget feminin, meget måske den frigjorte, selvstændige kvinde indenover. Jeg synes, det er en rigtig spændende kollektion. Herresiden er meget elegant, har også har meget sport, har meget utility, har meget fint farvespil også, sådan. Der er lidt mere nogle få, det er både på herre og på dame, der kommer lidt mere farver ind og rammer ind imellem, ikke? Og lidt stærkere farver, ikke? Men selvfølgelig er der mange neutrale, der er mange khaki, beige farver, der kommer til at køre. Jeg synes, der er sådan en eller anden form for klassiske med sådan lidt sport, lidt utility-inspiration indenover, men meget også i fokus i højsædet, maskulin kollektion, god konfektion, der sidder og... Ja. Hvad bliver du inspireret af, når du sidder og tegner sådan her kollektion? Altså, det er så mange ting, man bliver inspireret af. Man bliver inspireret af sgu meget af livet, af mennesker, af gaden, af byen, af rejser, af film, alt muligt. Men et eller andet sted, så er mode, så skabes det på en måde, hvad der føles rigtigt. Det er sjovt med mode. Mode er ikke så tilfældigt. Det er ikke sådan helt tilfældigt. Hvorfor er det lige det? Og når man er meget i det, så kommer der enormt mange ting, så føles det lige pludselig rigtigt, pludselig at bruge farver og ikke bruge farver, og begynde at arbejde med nogle nye ting, ikke? Det er en rigtig spændende tid i øjeblikket. Jeg synes faktisk, at det er en ekstremt god kollektion. Det føler man jo altid, når man er færdig med noget. Det er sjældent, du får mig til at sige, at jeg synes, det er dårligt, det jeg har lavet, men jeg synes faktisk, at vi har en rigtig fed kollektion. Vi er allerede i gang, og det går faktisk ret godt med kollektionerne. Og jeg synes, vi fanger tiden enormt spændende i øjeblikket. Vi har knoklet med de her kollektioner, og jeg synes de er blevet vildt gode, så jeg er meget, meget spændt på at lave det, og de her smukke omgivelser. Her prøver vi at skabe sådan lidt haute couture-agtigt show. Alle kommer til at sidde ned. Der bliver sådan nærvær med alle. Alle kommer til at se godt. Musikken bliver anderledes. Der bliver mere følelse i tingene, og det er det, vi prøver at skabe den her gang. Så det bliver super spændende. Oh la la, la vie en rose, le rose qu'on nous propose, d'avoir les quantités de choses qui donnent envie d'autre chose. Aïe, on nous fait croire que le bonheur c'est de l'avoir plein nos armoires. Dérision de nous dérisoire, car foule sentimentale, on a soif d'idéal,
attiré par les étoiles, les voiles, que des choses pas commerciales. Then he's shooting.